Du er oppe i årene, lidt grå i håret, drømmer om kaffe og havebordet. Men staten siger, du kan da nok lige klare et ekstra arbejdsgok. For pensionsalderen rykker frem eller bagud, alt efter hvem der sidder og regner i Excel. Mens du tager en pille mod slidgigt, og det går på held. Vi skal arbejde til vi dør. Det står med småt, men vi forstår det ikke før. For pension klar er bare en start, og ældre middelalder er den nye genstart. Spar op, siger de, men hvad nu hvis du dør i køen uden fritidsfix? De siger vi lever længere nu, men glemmer at spørge i hvilken form du. For ryggen gør ondt og knæet knirker, men ministeriet siger vi har job der virker. Du kan blive mentor, gejl eller køre flyttebil, bare du ikke sætter dig for stiv en stil. Det handler om at bidrage, siger nogen med blæser der knap der tør bag af ører. Vi skal arbejde til vi dør, mens velfærdsfesten kører og kører. Med powerpoints og politikers smil bliver alderdom en aprilspøjprofil. Du kan få en fin ceremoni, når du går direkte fra job til urneri. Du sender dit CV, men de svarer ej. Du er for erfaren, det er deres vej. Du har kompetencer, men det er passé. De vil have en ung med en TikTok-CV. Så du bliver sendt i kursus karusel, mens jobkonsulenten siger, du klarer det vel. Men seniorjob er som enhjørningsfodspor. Alle har hørt om dem, men der er ingen spor. Men ind på Borgen går de hjem i god ro, med fuld pension og ministertro. De er midaldrende og mætte i maven, mens vi ikke engang kan passe haven. Vi må alle yde, siger de så, mens de selv holder fri og sagtens have en kanon. Så husk, det handler om ansvar og flid, men mest for dig, ikke politikernes tid. De får bonus og eftervederlag. Vi får en brochure og et nyt regelsæt hver dag. Men hey, vi smiler, for vi ved da godt, vi arbejder til vi falder om. Det skulle være så godt. Men hey, vi smiler, for vi ved da godt, vi arbejder til vi falder om. Og det skulle være så godt.